starter lidt med at lave noget approximation på den. Og jeg starter, hvis jeg tager den her, så skubber jeg lidt op. Det gør jeg simpelthen for at facilitere, så du kan mærke, hvor din led er, din ledstillingsgrænse. Ja, det kan jeg godt. Så vi starter med elastikken nu. Den får du hånden der. Og med den elastik, så tager lidt længere. Hvis du så følger efter mig her, cirka en god bredde, og så fører du ud. Det er vigtigt her, at du holder din håndled træk. Og du prøver bare at komme lige så langt ud, som du nu kan. Og du kan kigge ind i spejlet og se, hvordan bevægelsen, om du synes det glider, om du synes, at du holder dine arme oppe, at du ikke taber din venstre arm. Det ser godt ud, og vi kan skifte øvelsen. Og her vil du så tage elastikken igen, men så kører du skub. Skub og træk. Skub med din venstre og træk med din højre. Og her vil vi selvfølgelig bytte side, når det var. Og så går vi videre med bold. Og bolden her, den øvelse, vi skal lave, kan du fx bruge hjemme i køkkenet. Eller den vil i hvert fald hjælpe dig til hjemme i køkkenet, når du fx skal have kaffe og sætte kaffen tilbage. Eller nogle ting i stikker. Så hvis du starter med venstre arm, og tager bolden med hånden, og følger over. Så hvis du tager den med højre, kommer lidt frem. Rigtig godt. Og der. Du prøver at tage den på den venstre hånd. Og så tager du den med det samme igen, og flytter tilbage. Venstre. Så tager den med højre her. Skal du helt op til det? Kom. Ja, rigtig godt. Og flytter den ned. Hvis du så tager den med den venstre, ja. Og flytter den op. Kom frem. Det er rigtig godt. Og her vil vi selvfølgelig have et bord, som Signe kan støtte sig på, hvis det er. Så hun ikke kan